Hej Samantha. Så har vi endnu et førstehåndstryk, og som jeg sagde sidste uge, smuk i paletten. Jeg har lagt min base, altså der er pæn med lys her i dag, så. Men jeg har min rullegardin, og jeg har min ring light lige ved siden af, for at få lidt mere lys herind på min venstre side. Så vi gør, hvad vi kan, altså. Det bliver jo lysere og lysere nu, så jeg kan ikke rigtig love for lyset ud over gardinerne, så det ikke bliver lysere skarpt. Nå, men jeg lægger lige en omgang primer på, og det er jo selvfølgelig min sædvanlige, som fra Beauty Bay. Af med dem der. Og ja, ryggen er også fikset. Ja, yeah. Det er helt rart, at det bliver varmere nu, selvom de lå natfrost og det hele. Det er vi ikke glade for, ikke? Vi vil bare gerne have tocifrede temperaturer nu, og solskin og varme, og vi er trætte af alt det her kulde, ikke? Jeg er i hvert fald. Ja, det der med, at man skal have strømpebukser på, og sokker og striksokker, nej, det gider vi. Del med ikke længere. Jeg har allerede, altså jeg købte nogle i de der sådan, strømpebukser, der gik viralt, ikke? Som var, havde flise som for, altså noget. Jeg købte to par sidste år, jeg har allerede slidt dagen op, fordi der kom huller ned i fødderne. Så det her må jeg kan se. Ja. Og så er der et andet par, jeg også har slidt op. Det var mine uldstrømpebukser. De var de varmeste, jeg havde. Nu er de også slidt op og sådan noget. Ej. Så der skal nogle nye til her til efteråret. Altså, man kan nok godt købe dem året rundt og det hele. Men vi ser på det. Men det har også bare været koldt. Det har virkelig bare været koldt for os alle sammen. Sådan der, så kom vi op til mig igen. Hop, der var lige lidt. Så tager vi selvfølgelig smoky, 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 smoky. Hov, hvor den er. Så er det nærmest hele den første række. Men nu får I den lige at se, I så den også i sidste uge. Men sådan her ser den ud i sådan normalt dagslys, og ikke bare, hvor det er mørkt. Så nærmest hele første række, det er sådan bare grålige toner. Sådan grålige toner. Det vil være en god overgangsfarve. Jeg tror faktisk den her, der sådan er i midten på den anden række Elephant. Det er en god overgangsfarve. Jeg gider ikke bare have sådan gråt i gråt. Vi tager Elephant. Den virker sådan en god overgangsfarve, som den er mørk. Så ser vi her. Ja, den kan man godt se. Udmærket pigmentering, som sædvanligt. Ja. Den kan vi godt lide. Elephant, den er en udmærket overgangsfarve. Så den er sådan, når vi snakker elefantfarve, så er den jo. De er jo, altså elefanter, vi ved, de er grå jo. Men den er der sådan mere, den har en varm undertone, altså en brun undertone, en varm brun undertone. Synes jeg. Sådan der. Sådan der. Ja, bliver lidt tonet ud på grund af sol. På grund af lyset. Det er bedre at se. Man kan bedre se det herovre i venstre side på mig. Jeg har lidt mere mørk her. Jo, den er god. Den er god. Så går vi ned til midterrækkerne, hvor vi har alle shimmers. Og der er mask herover. Den er faktisk meget interesseret i. Den har sådan en gylden undertone. Den har en gylden undertone. Vi tager mask. Ja, den har en gylden undertone. Ikke for meget. Så ser vi sådan her. Den er faktisk rigtig fin. Den er sådan, kan man sige, det er en jordlig farve. Den har sådan en jordfarve. Det er også meget varm i det. Og så er det lidt kulde med shimmer.
tror ikke engang, man kan se det under lyset. Det er sådan en sølvshimmer der ovenpå. Rigtig fint. Jeg synes, den var lidt svag herovre i venstre. Sådan der. Mask er en rigtig flot farve. Som den er lidt misvisende i paletten, men sådan der, så kan vi måske bedre se. Den er, den er mere over i det brune med den her smukke palette. Men så har den det sølv, det shimmer i sig. Ja, den kan vi lide. Den er ikke tosset. Mask er en god farve. Ja, og den næste farve vi tager, det bliver herover i den her side. Den hedder Library. Library. Det er i hvert fald et sted, jeg godt kan lide at komme. Biblioteket. Den ser sådan her ud. Sådan. Ikke for meget. Ligger vi så på det yderste. Mhm. Den kan jeg lide. Library, den er en rigtig god brun farve. Man kan se, den mellemtone. En mellembrun farve. Men stadig sådan over det kølige hjørne. Fallout, og vi skal lige finde en børste at sige flick away. Nu går jeg på sådan her med. Hvad er det der? Hopla, væk med det. Fallout, det gider vi ikke. Drøseri, ned på kinderne gider vi ikke. Ja, nu gør vi sådan her igen, så kan I bedre se. Det kommer igennem. Jeg begynder at genkende mig selv fra den gang jeg var teenager. Den her rebel, men det her. Jeg er kommet langt siden jeg var teenager med at lægge makeup. Det er også sødt her for noget. Træk ud. Elephant, eller no, Library er en virkelig, virkelig god sådan mellem farve, mellem kølig brun farve. Man kan sige, det er en mørkere taupe, mørkere muldvarp farve, meget mere mørk over det, sådan man kan sige den mørkeste, eller næsten mørkeste. Så kan I se igen. Jeg laver bare lidt skygge. Ja. Slet ikke tosset. Slet ikke tosset. Så tager vi en highlight, for det er der nemlig. Og den hedder Snow. En helt hvid en. Sådan her, så kan I se, den er kridhvid. Vi ved altid, at sne i det er kridhvid. Lige sådan her på det øverste. Lige på brynbenet. Den indre øjenkrog.
sådan der. Skygger igen. Ja, det letter lige lidt på det mørke sådan, med også lige have en hvid, bare som helt almindelig highlight. Sådan der. Yes, så tror jeg ikke, vi gør mere ved det. Gør vi ikke mere ved det, så vil jeg lige lægge lidt eyeliner og mascara og hvad hedder det, læbestift, og så kommer jeg tilbage. Og sådan der, så kom vi til det her punkt. Sådan eyeliner er kommet på, mascara er kommet på, og læbestift er kommet på. Og jeg har så også brugt pinch igen i dag. Bare så det ikke er for voldsomt. Jeg kan godt lide sådan, så jeg kan ikke se. Ej, men jeg er tilbage til min teenage dag, hvor jeg bare sådan rebel, vi skal bare have grå, og vi skal bruge brun, og vi skal bruge sorte. Altså, jeg var den teenager. Jeg var den teenager, fuldstændig rebel. I forhold til, altså, og så var der mine brødre, de var rebeller på den måde, de skulle bare have langt hår. Ellers var vi meget stille. Sådan der, sådan de briller på. Og som sædvanligt, brillerne toner alt det stærke, sådan, bare sådan, hvor det ikke ser, så det ikke ser så voldsomt ud. Og yes, så fik vi smuk. Så fik vi en ordentlig smuk i billet. Og selvfølgelig min mening om den her. Jeg er sgu glad for, at der kom. Jeg er så glad for, at der er kommet en der, hvor man siger, yes, jeg går tilbage til min teenage dag. Hvor jeg bare er den her rebel og lidt bad girl. Og det har vi jo også med Reckless Romance, der er virkelig som bad girl vibes, som jeg sagde. Men den her, jeg kommer til at bruge den her rigtig meget. Fordi der er bare det farver, jeg godt kan. Der er nogle farver, jeg godt kan lide. De er også sådan, faktisk på sin vis meget neutrale. De er meget neutrale, og så over i kulden. Ligesom, hvad hedder det, The Neutral Palette, som jeg også har. Hvor så vi har, hvad hedder, Natural Paletten. Den er mere over i de varme farver. Hvor det også er bare som neutrale farver. Men ellers, den her. Den kommer jeg til at bruge for. Yes. Så har vi villain vibes og rebel vibes og det hele. Yes. Jeg er kun tilfreds med det her. Jeg er kun tilfreds med det her. Og det her look. Yes. Så nu kender jeg lidt mere selv. Nu genkender jeg mig selv igen fra den gang jeg var teenager. Yes. Så ja, men jeg håber da I nød det her førsteåndsindtryk på Smoky paletten. Så det var jo så de her førsteåndsindtryk for den her gang. Så jeg håber, I nød den. Så husk, at I kan abonnere, kommentere og like den her video, lige så tosset I vil. Og I kan følge mig på alle mine sociale medier. Og så ses vi i min næste video. Ha' det godt så længe.